Hej YouTube, i dag vil vi spille noget Counter-Strike Source. Det er sådan lidt min første gaming video. Jeg ved ikke lige, hvad fuck der sker. Okay, sådan. Det er sammen med Frederik og folk jeg ikke kender. Hej, her hos kommunen. Doktor Kento. Ja, og doktor et eller andet. Fuck ham. Fuck da ham. Hvor er det selvmord? Yay. I kommer bare igen den samme vej, ikke? Og vi kommer bare. Wow, lag! Nu vil jeg hedde Brut. Lige hoved. Heldig svin. Ja, du skal jo quickscope, ikke? Din noob. Nej, jeg stinker til sniper, mand. Jeg vil bare skyde. Jeg vil bare skide ham. Vi kommer samme sted. Jeg vil bruge ham lige i fjeset. Ja, jeg kommer også samme sted. Bare kom og nak mig. Ja, du siger det. Og hej. Jeg har ikke spillet det her lang tid, vel? Au. Derfor er der noget, der skal indhentes. Min nummer så klar. Fucking god undskyldning. Det var sådan lyder det. Jeg er totalt noob til jeg kan ikke stå stille, den. Den klok. Bitch! Hvorfor lægger den her server af helvede til? Dåsen Allan Påner, fuck ja. Lol. 3 på 1. Og seriøst? Fuck ja. Nej, hvad? Det er mig, der... Det er mig, der er den ene. Fuck det. Hvor fuck er I? Det er jeg ikke. I går på garanteret lige der. Nej, der er der. Det gik han lige selvmord. Nej! Brut for face drab. Okay, godt lavet, Frederik. Kom, Mino. Free stuff. Ej, jeg har bare fået den. Au, Der var en, der kom ind. Wow! Nej, nu kan jeg få den. Jeg er lækker. Lækker serveren også af helvede til VR. Nej. Ja. Skifter jeg våben en gang så. Ej, nu joiner Christian sikkert. Vi vil ikke have andre ind. Han joiner bare. Kan ham der hitman der. Nå. Jeg vil gerne skifte våben. Serveren lækker for mig. Jeg fik ham. Det er gangbang. Serveren lækker for mig. Nej. Ikke hos mig. Okay, hardscope. VPP. MVP. Eller hvem fuck det der egentlig? Au! Lige. For mig. MVP Brut for most kills. Ja. Brut. Brut? Ja. Brut. Okay, join mig.